geil. Was heißt? Was denn? Ich meine, das reicht. Ich meine, da oben. Schau mal, wie live. Unser Fahrrad hier. Så langt fra dig, Stefan Gamer. Se en gang. Se, hvor der spilles. Der er games for fuld tryk her. Ja. Vi har betalt et dyrt om for at komme ind. Det er bare ikke. Aha. Men jeg kan så ikke sætte mig lige at spille. Jo, det kan jeg godt. Det gør for mobil. Mobil gamer. Det er ikke lidt forkert. Ja, men jeg mener, det musik, jeg selv spiller på min DJ-stream, er bedre. Men det er nok fordi, at jeg selv vælger. Ja, så den nordjyske. Er der gang i dig? Altså, jeg kan se, at du er ikke helt blevet skræmt for livet, altså, med at bruge VR til Fasmofobia. Det kan jeg se. Godmorgen der, Mathias King. Ja, så er Stefan Gamer. Var ikke noget for dig at komme med til NPF på en dagsbillet? Det koster kun 30 kroner. Det er jo nærmest i din baghave. Det er jo godt nok. Jeg så for det øvrigt inde på Steam. Der kan man hente et Karugi program til VR gratis. Men det virker desværre kun med VR headset, så jeg kan ikke bruge det. Jo altså. Jeg har ikke lige de penge til et VR headset, så jeg kan prøve. Nej. Stå der med VR set og stå der og forsøge på at synge, så går det sgu godt. Se hvem der også er med til det. NPF. Jeg skal lige reklamevognen der. Nå.
Ja. Så bliver også passet godt på os. Ja, det er Fredericia, ja. I Fredericia Messecenter. Koster kun 30 kroner at komme ind, hvis man skal ind på en gæstebillet. Det er jo ikke fordi, det er så galt. Så det er heller ikke, hvor længe, at jeg bliver nok en time eller to, så fiser jeg igen her. Lige en gang her. Jo, jo. Selv politiet sidder og nørper. Hov. Nå, det er jo så også rigtigt. Det kan man lige se en gang her. Så øver de deres trafsikkerhed, når de jager banditter. Simpelthen. Bare ikke dem i habiter, dem er de ikke efter. Så det... Ja, hvad så er lige der heldige, der får gratis billetter? Ja, jeg er alligevel ikke den her gang, så det kan sgu sådan til være lige møg. Han har altså haft to spillere inden flæsken. Det ser sgu lidt tomt ud. Ja. Også Conny Heinz, hold da op. Du skal han også være her. Nu må man nok sige. Go Jesper, go go! Og der er ikke nogen tvivl, du kan ikke se på skiltet. En pinke kabinet, det kan kun være Pinky Winky Kitty. Simpelthen. Så er det så, at der er Kære og Sjævel. Kære og Lund. Ja. Den hedder Lena M. Skulle det sige en noget? Frankler, heter jeg. Mexi.dk, det kunne være gamer lidt. Gamer Tears. Who the fuck is Gamer Tears? Jens Forum. Og hans far er Forum i København. Det er sgu da helt vildt. Ja, man har været væk et år, så er der masser af navn, der ikke siger en ski. Det er sgu da utroligt. Hvor er de kendt derhenne? Jaina Baina. Er der nogen, der ved, hvem de navn er, der, som vi lige har set? Er der også Chris Kat? Ved du, hvem Jaina er? Banish Master. Oh, ja. Er det bare noobs, de har inviteret? Ah, en af Mumi. Ja, jo, jeg ved ikke, hvem det er. Shadis. Hans fine setup, det er sådan en lamp. Ja. Ah, YouTube, derfor er den nobody ikke til, siger mig noget. Laust. Endnu en nobody fra YouTube. Sharkop. Hold da kæft. Nå, men ja, der var de der såkaldte content creators, ja. Halløjsa der er mislagelse. Ja, jeg gik bare lige igennem der, hvor de såkaldte content creators, de holder til. Og fandt frem til langt de fleste af dem, som det var, der sagde mig ikke et ski. Så i min bog, det er bare en vlog af nobodies. Måske lidt hårdt sagt, men ja. Lars, han er der, hvor det content creatorne holder til, de såkaldte content creators. Personligt, jeg mener, jeg har da mindst lige så stor berettelse til at være derinde. Hvis jeg havde købt billet, eller skulle have været med sådan som fuldgivet, så er jeg mindst lige så meget berettelse til at være derinde som herude. Men det er så bare min holdning. Og jeg er sikker på, at hvis Mastermind havde siddet og kigget med, og jeg har sagt det, så er jeg nok kommet et eller andet modsvar for at pille mig ned. Det er han jo så rigtig god til. Det
Man skal nærmest tro, at han nyder at pille mig ned. Samtidig. Nå, skal vi prøve at se, om der er nogle spændende personer. Indtil videre. Jeg rendte så lige kort på min mumi. Så er det ganske godt. Har vi ellers det godt derude? 10 minutter er gået. Og jeg nærmest var det hele igen. Politiet er der også. Masser af tomme pladser. Tænk sig gerne, det er lørdag, der er nogen, der ikke er kommet endnu. Det er da utroligt, ikke? Og hvad har vi her? Vi har simpelthen Elgigantos der. Og skal vi prøve at se på retroområdet, Friska? Det må det interessere dig. Prøv at se den her maskineri der. Det er sgu rent retro, hva'? Og så er der Pac-Man. Så er det fint lille til joystick. Det her, det er så multitasken. Kan man mod multitask? Prøv at hænge der. Jeg ved ikke om det er. Der var den. Det flimrede bare lige lidt. Så. Ja, så stopper sgu lige. Ja, vi skulle lige snakke og spille Pac-Man, ja. Ostehapser-spillet. Pac-Man. Retro. Firkantet øjst. Det er det 100% ultimative øjste-spil. Det her, det er multitasking på højt plan. Simpelthen. Så bliver jeg sgu lige spist op. Det er ren øjst der. Hvad fanden skal man starte forfra, når man dør? Nå, det er jo så bare en anden controller, som ikke er der. Det er jo bare meget fint. Nå, jeg står og varmer den her bolse her. Det er fra politiet i dag. De er da også så flinke. Fuldstændig. Ja tak, nej tak. Nå, skal vi prøve at gå lidt mere rundt og kigge? Jeg er tydeligvis noget, jeg overså. For guys. Nej, okay. Ja. Simpelthen. Ja. Det her, det fungerer bare. Du får helt varme af det. Det er da sådan lidt skræmmende. Du fik dig stille og roligt på fejlet til den runde efter den anden, på hvad der lige blev næsten nu blot der frem den år. Ja, er alle de her shows og wannabes, der er i gang med at spille. Jeg kan se
CSGO. Ja. Hvor mange G.I. Joes? Nu går jeg i bad simpelthen, kommer så herop bagefter. Det kunne være sjovt, hvis vi mødes der. Lige et en gang. Jeg håber ikke, der er nogen streamsniper. Men desværre, der er delay på, så det kan ikke bruge til skid alligevel. Haha. Godt nok er lige væk mange, der er på deres pinde, da. Hvad er ham, der Jens Fogh mener kendt for? YouTube, okay. Og hvad for noget content laver du så? Jeg laver comedy sketches. Mm. Okay. Livestreamet lige nu. Ja, det gør jeg. Ja. Jens Forum spørger folk, om de siger den, eller hvad? Jamen, jeg har nævnt det ægte navn, men det var ikke rigtig nogen, der sagde noget. Nej. Men det er så også, fordi det er på Twitch, jeg er på lige nu. Ja, altså, Twitch er ikke den største på, men jeg er sådan... Hej. Der er folk, der kender mig. Ja, ja. Og tydeligt flere, der kender dig, end som kender mig. Nej, men jeg er også 100 år gammel. Jeg er på magt. Ja, vi ses. Men jeg er også selv på, YouTube. Ja. Men der var ikke så stor endnu. Nej, men altså, jeg har også været på YouTube siden 2012 eller sådan noget. Så jeg har masser af tid til at grabe folk til mig. Ja, 2016 her, men ikke er særlig aktiv. Ja. Nej. Men det er så mest været Twitch. Ja, det er det. Altså, på Twitch har jeg slanger.dk. Ja. Det er altså også på YouTube. Men det er så mest gaming og... Ja. Unboxing er mange mærkelige ting. Ja. Ja, der findes ikke en ting, der ikke kan unboxes. Nej, det er det. Alt kan unboxes. Simpelthen. Så længe der er visning i det, så kan man gøre det. Det er der. Du må have en god weekend i hvert fald. Tak lige over, og du må have en fortsat god NPF. Mange tak. Jo, Jens Forum. Det skal jeg nok lige huske at smide dig subscribe. Ja. Det er spændende nok. Hvad ved, måske ender det her på YouTube? Det kan jeg godt tænke. Det er godt, men nu tror jeg, jeg er udenfor. Det er lidt lunt herinde. Det er sgu godt nok. I får lov til at have mere og mere af det her indsatskontrol. Ja, det jeg sagde tidligere, angående den der med kontinenten, de er selvfølgelig ikke nordbrændt. Fordi at nordbrændt kommer ikke så vidt. Skal vi da mene. Han også er havemand. Er det gang i haven? Og hvis der er nogen, der har lyst til at møde mig her ved MPF, så er det Fredericia. Det koster kun 30 kroner at komme ind. Ja. Ja, så er det en på det her stund. Hvor er gæsten? Jo, så er det. Så er det. Ja, så skal vi jo have lidt frisk luft. Det er sgu lidt varmt derinde. Ja, sgu godt nok.
Jeg har ikke nogen, nogen sædeplads. Jeg har ikke nogen plads til udstyr. Så det er et dagsbillet, jeg har på. Så når tiden udløber for det, så skal jeg gå herfra. Så det... Men... indtil videre har jeg ikke rigtig mødt nogen, jeg kender. Måske det... I don't know. Det kan også være, fordi jeg er en gammel nisse, som det egentlig burde være derhjemme og bare sidde og se Bonanza på Charlie. Så gammel er jeg da vel ikke, er jeg? Så er jeg ligefrem er henvist til TV2 Charlie og Bonanza. Nå, hvem er det, du kender der? Nå, det var Jens Forum. Jeg skal lige huske på, at der var en YouTuber, jeg lige skal tjekke ud. Hedder Jens Forum. Så det... Jeg er nok kun så lige sådan lidt over en time eller sådan. Så tror jeg, at der er færdig hjem igen. Simpelthen, det er nok mit korteste NPF. Der var ikke nogen hjemme der, der hvor Conny Heinz han skulle være. Så det er svært at møde en, der ikke er der. Og Pinky Winky Kitty var der heller ikke på sin pind. Undskyld, jeg kalder hende for Pinky Winky, men det kan ikke det være med. Det der fucking fritterbutik der, de sælger ordentligt. Ikke den her gang endnu. For at møde en person, så kræves det, at han også er til stede. Som man siger, han skal nok komme. Han er garanteret i 7 år. Ja, der er så engang i 170 milliarder ting på en gang. Men han er nu flink nok, men... ja. Så kan man stille sig det spørgsmål, om jeg nogensinde kommer i nærheden af at komme til content ikke creator på, selvom jeg selv mener, at jeg er content creator af Guds nåde. Så det. Men det skal der alligevel nogle stykker til, før man kan komme til at blive det. Der er nogle flere, der skal se min streams, content. Så måske det er nok svært at nå ind med fylder 50, at komme med der. Så vil man nok, så er man sikkert højst sandsynligt være den ældste på det bord. Og ser sådan aldersmæssigt den der, så er jeg sgu nok en af de ældste. Tror jeg. Det ser ikke så meget ud til, at Jensen-mand han har fundet vej hertil. Jeg synes jo godt nok, det ser lidt tamt ud i forhold til det sidste år. Det synes jeg godt nok, det gør. Synes sidste år, jeg kunne huske, før COVID kom til. Der var et mærkbart mange flere. Ja, nå ja. Jeg tænker, at jeg nu lige tager næste runde. Nej, vi er i gang med live. Jeg er i gang med livestream, det er også. Så er det både for- og bagdækning. Ja, der er skud. Og se der, to tøser, der sidder og munter sig med Fall Guys. Sådan der. Lad os lige se, hvor gode de er. Simpelthen. Der var gang i den i går. Ja. Der var også godt gang i den inde på min stream, så jeg har ikke tid til at se det. Og i går kunne jeg ikke komme ind. Anyways.
Så det... Og det her, det ender på YouTube, det gør det. Det ender på YouTube. Den bane er sådan set meget nem. Man kan som udgangspunkt stille sig der, hvor der er flest, der står. Så er man næsten se på at gå videre. Så det. Jeg tror sgu, hvis jeg sad i sådan en stol der og gamede, så havde jeg sgu faldet i søvn. Er der også et geostyle? Ah ja. Nå, lad os se en gang. Det kan man kalde for restream, det der stream from behind. Min er Moomy og I don't know, hvem blandt er. Og to sommerstole. Hvad er til giveaway? Så ud bare, så vil jeg skulle sige, at den stol, jeg har hjemme, den er meget værre, end det, jeg ser til giveaway. Ja, celebration! Jeg tror også nok, at min er Moomy gik videre. Nu lyder jeg meget begejstret. Jeg tænker, at vi skal nå til at etablere en. Måske er det også en for mig. Stream sniper simpelthen. Jeg gemmer lige spillet, og så hopper jeg ind i Doc Emmett Browns tidsmaskine. Og hopper tilbage i tiden og blokerer dem for at gå videre. Ja, så var det ondt. Så får jeg sgu mere kul af julegaven, altså julemanden. Det er det fede, hver gang der kommer til at spille alle de her, at de bare bliver meget lige til at kan I høre, hvad de siger sådan tydeligt? Ja, ja. Ja, skal du ikke videre, fordi så, så spændende er det så heller nok. På et eller andet tidspunkt, hvor man møder nogen, man kender. Hvor man jo på et eller andet tidspunkt. Og så nu er det blevet sådan lidt mærkeligt. Der er nogle CS-eksperter på chatten. Og det er det. Der er godt varmt, det kan jeg sige. Vi prøver at se, hvor meget ting det koster, inden jeg går i gang med at købe noget. Det gør jeg sgu nok ikke, fordi jeg kan nok godt vente til, at jeg kommer ned til en anden Netto, eller hvad det nu er. Fakta. En kokjord og en pose giflar. 35 kroner. Ja. Det er ved noget. Hold op, Astralis juniorhold er også med. Det er så svært ud, fordi baseløbet også fungerer. Først når man får til at fungere, så er det godt ikke svært at komme afsted. Lige på disken, hvor der er nu. Rigtig god for mig, der det ikke kan. Det er at spille det. Men der er ikke bedst, hvis de sidder der med rundt. Først må de gøre det igen. Så der kan han tage deres bare to. Vi vinder med rundt her til sikre. Map points. Sæt sig lige ud. Vi er i en big side. Håber det er nok. Nu er vi ude at skrive med. Jeg er ude at skrive over på fire. Ja. Ja. Så hvad planer har I så i løbet af dagen? Så? Jeg er nok ikke særlig længe her. Der er lige nogle. Som gæst er jo sådan mig, der er. Vi prøver at høre, om det er okay, ikke til at tage den her med. Undskyld. Er det okay at tage den her med? Okay. Altid. Så, lad os så se, om de har nogle rigtig gode tilbud.
Så kan I lynhurtigt gå ned og så tømme hylder. Hvad skal I egentlig have for et så nogenlunde tastatur? 6,99, det lyder ikke som et, som jeg lige står på spring til at købe. Ja, jeg så det som 111 kroner, så er det 1100 kroner. Ja, noget en forskel. Samtidig er det ens øjne, der ser det, de gerne vil se, så er det ikke rigtigt alligevel. Så her er den tilbage, så. Så det hovedsageligt er mig, som der kommer på. Hvad filmes gør der? Gør de? Spændende. Nu ser det egentlig ret godt ud. Ja. Nu kunne det godt være fint væk frem til min stue. Ej, hvad synes I? That's close enough. Mangler bare lige en farve mere, så er det været regnbue-tastatur, det der. Jeg kunne se, så er det sådan set i princippet godt bruge sådan en tastatur. For det gamle, jeg har, det er altså sådan lidt pænt slidt. Ja, det ser da mig sådan lækkert ud. Jeg har prøvet at mærke en gang, for jeg var ikke så heldig med. Så det sætter jeg pænt tilbage på hylden. Ja. Jeg har en besøgelse der. Der er jo sådan et rigtig tøse tastatur der. Det var ikke noget kriskat med sådan en lille en der. Det er så rent Pinky Winky. Med sådan et tastatur på, man simpelthen ikke kan lyse tændt om aftenen, så lyser det selv op. Okay. Et sæt af soundbooster. Ja, soundbox, der var det. Ja. Jeg tager 33 lige. Alt sammen sådan noget, som jeg ikke ved rigtigt. Ikke mærker, det siger mig noget. Jeg vil lige tage en forår til. Sådan. Ja, ja, ja. Kører hvorhen? Så går det meget godt, hva'? Yes, yes, yes. Johnny. Hey, Johnny, hvad? Nå, for hvem er jeg? Et andet siger, hvad jeg ser ham før, men jeg aner ikke, hvem fanden han er. Du og det der er Johnny Brian. Det er nok den verdenskendte Johnny Brian, er det ikke det? Jo, men hvis du går forbi, og så er det med for her, og så møde mig, så skal du nok gøre det inden for næste time til 2 timer i hvert fald. Fordi jeg tror ikke, jeg bliver her i flere timer. Tror jeg ikke. Tvivler jeg mig på, at gøre. Så står han over i den måde, at det er lige endelig.
245. Nej, der er min limit, ikke? Så skal jeg få den ikke så tosset ud. Det er sådan en med lys på der. Det var 400 kroner. Det er sgu rigtigt. Det ser nok fint nok, men... Nå, tror jeg sgu, jeg sparer penge. Okay. Og det ser jeg. Corsair. Det er dejligt at, at lave gode headsets, men deres tastatur er også gode. Det må jo egentlig godt være... Og se, der kan man sgu få et billigt facecam, der er 888, så sagde billigt. Kan jeg altid gå ind igen, hvis jeg ombestemmer mig. Så det var hurtigt overstået. Det er, når jeg lige vil købe et par tastaturer. Hvordan lyder det ikke? Toxic gameplay, det lyder godt nok meget. Jeg ved ikke, altså, det er jo også lidt begivet her, når det er en ting, jeg virker, jeg gentager. Vi prøver at se på de andre Reato-spil der. Ja. Sonic the Hedgehog. Super Nintendo. Det gør man ved indgangen, Niki. Altså, man køber indgangsbilletten ved... Altså, endagsbilletten ved indgangen. Så får man sådan et flot et her på. Og nu skal jeg så lige have... Jamen, det er tryk på forkert knap. Det er lige så tæt op end en anden. Da jeg skulle vende kameraet om, så trykker jeg på mikrofonen ved et uheld. Nu er jeg ikke muted. Unmuted lige mig selv. Så det... At Twitch's egne streamingprogram er så åndssvagt lavet, så der hvor jeg skal vinde kameraet om. Lige ved siden af, der er mikrofonen. Dårligt lavet.
Jamen, så er jeg endnu en tur lidt til hende. Super Mario. Det er så lidt svært at spille med én hånd. Så du må nok bare nøjes med at se på. Ja, det er gode gamle klassikere der. Yeah. Sidder racerkører der. Er det Formel 1, de kører mod? Ja, i dag, ja. Den bil, som ikke kunne blive verdensmester. Han kører 1000 gange bedre end mig. Simpelthen. Det skal ikke så meget til at køre bedre end mig. Det skulle nok være den nemmeste i verden. Hashtag nemt. Det er ikke noget navn med. Og Toast, ja, det kom til stedet. Det her var den roasted Toast skulle være, som den. Er YouTuber. Og ketchupflasken er ikke kommet endnu. Tænk sig engang, at jeg var en kode det. Man skulle have været så fræk, men jeg havde haft en sæd med mig stod til vejen, så uren var og sætte op. Og det er en god idé at gøre det. Ved du hvad, chat? Nu er de første, der ved det. Næste NBF. Så er jeg for at få sådan et skilt der. Et papirskilt, og skriver mit navn på. Så hænger jeg den op. Sådan. Sådan kommer man på svinge på det. Er det ikke nemt? Det er som en god idé. Hashtag nemt. Snakkeren hænger bare sædet op med sit eget navn på, så er det nej. Content creator! Ja, jeg skal nok ikke få lov til at komme derind alligevel, ligesom han er. Det prøver man jo ikke at blive. Og kæft, man er fyldt med masser af reklamer der. Han øjes af FIFA kongen. Der sidder de sgu godt og godt og sådan. Simpelthen. Det kan jeg jo ikke sagt, det er ikke det. Det er meget fint. Og se der, det er Astralis imod Tricket. I CS G.I. Joe's. Det var ikke det spil, det hed CS G.I. Joe's. Eller så er det Rambo's. Rambo, han var jo sej. CS Rambos. Okay, det var nemlig rigtigt. Det var også det, jeg sagde. Jeg sagde CS Rambos. Det er nok det mest sejlige spil derude, der er herude. G.I. Joe, ja. G.I. Joe, ja. Det kan virkelig noget. Det skulle vi have brugt. Vi skulle kalde det for CS Go G.I. Joe. Den er den største G.I. Joe. Og der er dem, der har styr på lyden. Simpelthen. Sådan. Vi kan godt lige stå her et øje, fordi der er... Det er en så kommer de altså ind i sejlet. Forbandet på, så kommer rotationen på Kanye Bro. Det vil sige, allerede de første 10 sekunder, de er væk, når de kommer over. 21. Spændende. Har det fyrspillet? Der er ikke nogen smuk nok. En motor på HE og en flashbang. De ved rent, at de ikke får tjener på Kanye. Det er, de kommer til at gå ud. Det er bare at høre, det gør han. Kvæs kommer, så er vi på plads, vi kan få det bag nu. Bro, var en helt stor sikker, og så var det her kamp, hvis vi kommer fra ja, jeg skal så have bremmet, som om man er i Københavns hovedbane i går, eller sådan noget. Det er jo smukt, og
Ingen succes. Det lyder om, der er en anden speciel giraf, de kom for. 20-21, som godt garanterer, hvem kan lave noget skubbeksplosion ligeledes. Jeg har ikke jeg har som sagt ikke... Jeg har endnu ikke fundet giraffen. Jeg ved ikke, om der er nogen giraffe her. Giraffe. Ja. Var det ikke noget med, at jeg fik sådan et skilt der, ligesom det der joystick, der er lavet af sådan nogle lysrør der, hvor så slagger styrer hele streamen der. Er det mig, der er giraffen? Ja, så er det ikke nogen, der kommer for at se giraffen. Det er fordi folk ikke ved, at jeg er giraffen. Jeg spiller det i lang tid, det har jeg også. Jeg er giraffen. Det virkede ikke. Der var det egentlig ikke der. Det skulle jeg selvfølgelig også have lov til. Hvad er det så for noget køretøj, det kom til? Lad os lige se en gang. Det er sådan en fin Passat. Den er vist kørt pænt stærkt. Den de bruger til at bare forryde om. Ja. Jo. Det I ser her, folkens. Det I ser her, det er simpelthen verdens dyreste taxa. Verdens dyreste taxa ser I her. Det man helst ikke vil sidde på bagsædet af. Men det er også nemt at undgå. Bare opføre sig ordentligt. Skal det være fuld senere? Det lyder spændende. Er det gået så live så? Ja, sidde på forsædet og så træde på sømmen. Prøv lige at forestille jer, at man er i bijagt. Så sidder man der for den følelse af, at man sidder og spiller Need for Speed. Need for Speed, ja. Jeg ved ikke, om det kunne være farligt at gå og køre rundt der og opføre sig som, at man spiller Need for Speed. Jeg ved, der er en hernede. Nu kan jeg bare ikke huske. Jeg kan bare ikke huske, hvorhenne at han holder til henne. Jeg ved, der er en herinde, som ved, der kommer til, som han, der egentlig burde være ved svimebordet. Det er bare nu ned. Nå, det kommer dog nok op på et tidspunkt. En også kommer med i en server, hvor jeg er content creator. Ja, det er smukt. Content creator. Og dem er der sgu nok nogen af her. Udover, der er masser af mindre content creator. Simpelthen. Ah, Pinky Winky. Den, hvor man får sin dyre mad. Det var sgu sindssygt dyr sidste år. Det skal nok ikke blive det i år. Hold da kæft. Det kan man sgu kalde for udstyr, som vil noget det der. Ja. Det eneste jeg ikke synes, det var særlig godt sidste år, jeg kan også se, at de stadigvæk har det. Det er de der borde. De der borde, man har sit udstyr på. Det er simpelthen bare så tykt her. Man kan ikke få en mikrofonarm på. Det kan man simpelthen ikke. Hvad forventer du af mig? At du siger hej? Jamen, ja, hej. Ja, det er dig, som skylder mig en lav. Hva? Hun sagde selv, man kunne ikke bare gå forbi hende uden at sige hej. Ja. Stakker, han er høflig og velopdraget, så han sagde også hej, selvom jeg ikke ved, hvad fanden hun var.
Ja, ja, damer nemlig, Pau. Det er lige, du skulle have været her, Pau. Der kunne du virkelig have set på damer. Ja. Ja, men i aften er jeg gået hjem. Problemet er bare, at på et tidspunkt i aften, der låges der ned for de her dagsbilletter, så kan... Det er kun inden for et begrænset tidsrum, hvor der er dagsbilletter. Skal vi huske at tage med. Jeg kan ikke huske, om det er kl. 8 eller kl. 22, at man bliver bedt om at gå hjem igen. Nu vil jeg prøve lige at spørge den blinke herre, der står der. Ja. Jeg kan også godt hjælpe mig med at tage et billede. Se. Jeg kan også. Nå. Undskyld. Jeg har et enkelt spørgsmål. Ja. Det er, hvor længe gælder det her sådan dagsbillet? Ingen idé. Ingen idé? Det gælder vel hele dagen. Hele dagen, altså sådan til i aften eller ja, sådan? Ja, indtil det, ja. Okay. Indtil midnat. Wow, indtil midnat. Vildt nok. Er I videre, eller hvad? Jamen, det er jo indtil midnat cirka, plus minus, men lad os så gå ind på npf.dk, der står det også, tror jeg, formoder jeg. Så er nogen, der siger, at man skal ikke formode eller tro, man skal vide. Jeg ved ikke en skid. Nej, det er sådan, at det er bare, som jeg også ofte sagde, da jeg gik i skole, jeg får også kun penge for at vide noget, så derfor så vidste jeg ingenting. Jamen altså 30 kroner for mig, altså plus 46 i togbillet hver vej, hvis jeg skal sige. Det er nok det koster lidt over 100 kroner. Men jeg kan godt forstå dig, Pau. Man tager jo ikke helt fra Sjælland til Fredericia for en dagsbillet. Det tror jeg ikke. Jeg tror sgu faktisk, jeg vil hen i... Jeg tror faktisk, jeg vil købe mig et tast... Hvad er det? Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Tager jeg det og slæber rundt på. Så må jeg gøre det, når jeg inden at jeg går hjem. Købe et tastatur, hvis ellers kan man tage mig sammen til at købe det. For det, jeg har hjemme, der er der nogle taster, der ikke ser særlig flot ud. Det er, når man lige glemmer at klippe sin egen lidt, så slider man farven af tasten. Det duer altså ikke. Skal vi prøve at se mig, om at Connie Ketchup er der? Og hvad fanden var det deres til? Ham der er den roasted toast. Førhen var jeg stort set kun twitcher, som de har kaldt jer ved bordene. Så nok der, hvor der er så mange af de navne, der ikke siger mig en skid. Pinky Winky er stadig ikke kommet. Hvem gik jeg forbi? Hvem gik jeg forbi, sagde han? Peter hvem? Hvem var det, jeg gik forbi? Rush i TV. Det siger mig egentlig ikke noget. Jeg har set navnet, men det siger mig egentlig ikke noget. Nå, men... Hende er med Lena, hvad er hun? Det er alligevel en twitchy. Så er det nedefra, eller hvad? Ja, ja. Det er både YouTube og Twitch, at ja, Mixi han er på for. Hold da kæft. Det er da alligevel noget. Men altså, man bliver altså sådan lidt træt i benene, når man går rundt, så... Jeg tror sgu, jeg går udenfor, der er der en sæd ned, eller... Der er det vel også herinde i et andet sted. Ej, der er en sofa derovre.
Det kan være farligt at se dem her der. Kommer lige ind og siger, hej slanger. Eller jeg måske være lidt optimist. Måske. Hvorhen er det hen? Jeg synes, det er svært at finde rundt herovre. Jeg har slet ikke styr på, hvorhen er pladserne starter fra. Så jeg prøver AX23, men hvem er det, der sidder der? Jeg kan du også sige et navn? Enten hvis du har udgået jer vand rigtig meget. Der er pixel til, vi kommer til at dække her det næste dag. Kunne have været en fordel, hvis jeg anede, hvem det var selv. AX23, hvor han er AX23 henne? Som sagt, jeg aner ikke det med deres system, altså. Kan være det oppe i en helt anden ende. Det er det jo nok. Tror jeg.
Tror du ikke det, at det er oppe i den anden ende? Na. Hvor vi sgu lige kigger. FM Football Manager. Jeg er på en modsætning til, at det er HK, fanden. Der er jo ikke noget system i loven. Jo. Der stod der FF. Så tænkte jeg på den der alert. Hvorfor vinde, når man kan FF? Sylvester Stallone, hold op. Jeg vidste ikke lige, at han havde tid til sådan noget, den gamle mand. FA. Football Association. Ja. Det er ikke hver dag, slaggeren kommer forbi en gang. Prøv lige at gå op ad her en gang. Om ikke andet, så giver det masser af motion, det her. Jo, men jeg går ikke op og ned igennem alle rækker, fordi så tager bare den store gang, og så kigger jeg på sædlerne. Nu er vi kommet til D. Jeg tror, jeg er langt fra der, hvor han sidder. Jamen, du gerne vil have mig til at se noget af AX, var det. Det er sgu langt herfra. Fik bare den tanke, hvorfor køre så langt for at sidde og spille, når man lige så kan gøre det hjemme ved sig selv. Ja. Det er det, jeg kalder for et godt spørgsmål. DT, DU, DUDU. DV, Danevang. Dark Wing. Kom nu, her er vi også tilbage. DX, D-Generation X. Er det ikke Wesley? Social med ligesindede, det er nemlig rigtigt trods. Så skulle også have været der. Men jeg har også, men jeg er ikke med min computer. Eller man kan også sige, at jeg er med en computer. Det kan man godt sige, at jeg er. Jo. Prøv lige at forestille jer. Prøv lige at forestille jer, hvor meget strøm, der bliver brugt i løbet af sådan en her weekend her. Tør I tænke på det? Hvor meget strøm, der bliver brugt? Jeg er faktisk glad for, at jeg ikke skal betale regningen. Jeg må sgu køre fuldstændig vildt rundt. BB, det må være her i sted. Så tror jeg, at jeg var i den forkerte ende. Sagde manden, der fandt ud af, da han fandt ud af, at der var noget til, der blev det sort. Så var han lidt røven. Ja. Okay. BF, best friend. Så er det ved BJ, Bjarne, eller det kan de alle sammen jo ikke hedde, Bjarne 1 og Bjarne 2, BM 1, så slap de sgu op, hvad gør man så? Jeg ved sgu ikke, hvor det så er henad. Er det på streamen der her? Yep, stream på stream. Hvad så? Gør det eller hvad? Se jeg til chatten her. Det er ham der frisparkspecialisten. Det er det sgu. Hvad så? Ikke så meget. Går det godt? Det går rigtig godt. Jeg leder efter AX. Nu skal det svært at finde rundt i de der borger der. Jeg ved fandme ikke, jeg kan sætte ud af det. Nå, ja, for en gang skulle jeg have ikke med computer. Ikke? Okay. Jeg er kun som, ligesom dig med gæst. Ja. Så det er hyggeligt nok. Det er noget der.
Også er hyggeligt at møde dig. Ses. Jo, så det er sgu godt nok. Jeg ved sgu ikke lige, hvor fanden det er henne. Altså, fanden og fanden. Ja, jeg kan se, der er nogle borde derovre, men det er da lige pakket ind. Hvor er den? Nå, hvad stod den ellers på? Hvad er det for nogen, det der? Det? Hold da kæft, men det skulle have med noget af en skærm, der. Det er sgu nok det vildeste. Stod for musik, jamen så glemte jeg bare lige at synge. Så tror jeg sgu, at jeg var blevet smidt ud herfra. Jeg synes, det er svært at finde, altså, det der AX, så det må jeg lige da... Det må jeg lige da stå. Jamen, det er... Ja, hvad kan man sige? Ups! En mindre ups her. Det gav kort over det hele, skulle nok være garanteret været forbi det, der gik ind. Tror jeg. Jeg har ikke lige overblikket over det, og det eneste sted, hvor jeg kan se det på mobilen. Simpelthen. Det er en, jeg har spillet RP med. Jeg tror ikke, jeg kommer særlig langt, hvis jeg render med pokalen. Så tror jeg sgu nok, jeg bliver indhentet, fordi at, den form, jeg er i, så kan jeg ikke løbe fra en græshop. Så burde jeg nok kunne, fordi en græshop kan ikke løbe. Faktum, sådan. Så tror jeg bare, at jeg går udenfor i det kølige luftlag, for at blive afkølet lidt. Godt nok, at vi dør for min mor benzin. Nu skal vi lige måde af pæne. Ja, ja. Nu kommer der mennesker, det er godt. Humans. Så det. Jeg vil helst at sige, at når vi er sådan lidt træt i stængerne af at gå rundt. Herude er der nok en bænk eller en stol, eller hvad ved jeg. Man kan sætte sig på. Så. Her skulle nok være muligt for at ikke sidde og falde i søvn. Op, hav. Ja, en græshop, den hopper. Selvom man hopper, skulle jeg gerne være hurtigere end den. Skulle jeg gerne være. Det skulle alligevel meget få, der egentlig har den på, som jeg egentlig kender til. Ja, der kom lige sådan lidt på der, så må nok endelig lige... Så det kom på. Så det... Ej, det er jo sådan, som det plejer at være. Burger, fryder, så er det 22. Ja. Jo, lige over der, FIFA-kongen. FIFA-kongen og kejle-kongen her.
Det er så en fin titel, Keglekongen. Det er nemlig mig. Ude bare ikke nogen, jeg kender noget til, der står der. Når så tænker så, hvor meget jeg egentlig har været aktiv på Twitch i den sidste års tid. Fordi de fleste dem, der kommer her, de er nok ikke DJ's, så... Det er det nok ikke. Nu er ikke på mig rødvin. Så... Jo. Nemlig så. Jeg er lidt mere pæn i det her herinde. Så det er det, der stod jer, der kunne på at komme herind til Fredericia Messecenter. Hvordan er batteritilstanden? Lige prøv at se en gang. 71%. Det holder sgu alligevel godt på strømmen. Han sagde noget om, at han vil komme i aften. Der er jeg nok taget hjem i aften. Hvis jeg først kommer i aften, så er jeg nok for længst taget hjem. 20 timer. Men så meget er det jo så heller ikke. Så lige bare omgående kørende ind til... Hvad er klokken i grunden lige nu? Fordi jeg kan godt mærke i bentøj, jeg skal nok ikke gå så meget i så mange timer uafbrudt, så tror jeg, at ja. Så tror jeg faktisk, at jeg er færdig. Det er en god åbning, jeg kan også tæt, så er der ikke meget gør. 12.35, hold da op. Jeg prøver at komme ind her. Men det er jeg skal komme ind her. Ja, nemlig ja. Frisk til i morgen, ja. Skal jeg gøre noget? Jeg prøver lige at... To sekunder. Helst da. Switches er en mærkelig konsol her. Kan vi få fuld skærm? Det her er hvorfor vi laver YouTube, ja, så vi præcis, kan ja. Få med de her ting, inden at vi viser spillet. Ja, præcis ja. Kan vi lige få fuld skærm, mens vi gør det her? Fuld skærm. Tak. Der er også nogle ting, som jeg ikke måtte vise her, kunne jeg se i hvert fald. Så det var... Sådan der, den er der. Ja, det var ham, vi ser. Jeg lige snakkede med, som vi skal spille. Ja, mange mulighed, det ved jeg. Det kom, vi har. Men det er ikke lige så hurtigt, når man trykker på den her. Det er god reklame for Switchen der. Den er ellers en rigtig fed kontrol, jo, men jeg forstår ikke, hvorfor at Switch kan arbejde sådan her. Man må også se det med, at der stadig nogen har nogen med mundflæ. Nej, det er ikke kommet endnu. Ved hvad fordelen er at komme til sådan? Så er der altså mange folk. Hvad? Altså ved I hvad fordelen er ved at komme sådan et sted her? Det er, at man kan lukke en vind af, uden at nogen der opdager.
Jeg synes bare, det er svært at finde i dag. Jeg er ikke rigtig... Nu kom jeg fra det, jeg skulle se, om der var en oversigt. Jeg er så god til at komme fra det, jeg egentlig ved. Faktisk. Nå, men... Det har jeg ligesom en hund, som der lige pludselig så render den efter en ting, så er det en eller anden lop, der bider bagdelen, så dæmmer den af hunden, hvad den egentlig skulle. Det er jo Jana. Det ligner noget allergisk reaktion, der er det, gør det. Men det er bare sjovt, at hun er men jeg er ikke træt. Jeg er fan af det navn, vi har gjort. Jo, jo. Festappen simpelthen. Hold da kæft. Det er YouTube. Ja, det er så... Må det så er Roblox, eller hvad hun gør sig i. Se en gang her. Ja, hun er optaget, så hende vil ikke lige forstyrre. Det er skidt over, at vi så er frozen. Lukker de fuldstændig ned, hvis vi gør overhovedet situationen her? Nej, det starter lige med en vindåbning på Rimpen. Det er det samme. Fordi det er skidt, at vi har glemt. Siger man. Så siger man bare. To hul, så ikke det kommer ind. Altså det foregår så hul. Vi kan ikke engang færdiggøre sætningen, inden at vi er tilbage til 2-2. Så er snakkerne over. Kommer du? Okay. Altså, så er det nok lidt tilbage ind. 1-2 situationen. Ja, okay. Jeg står ind og gør samme, som jeg gør, taler med sin seer. Det er meget spændende. Det er der også. Rigtig meget. Hej, hej. Det er lige meget. Hvad siger du? Hvad er det? Kender position, men alt sex. Lukker ned. Snowfaktik. Lidtøtte. Improvisser. Sirup. Siger målet bare ikke ret vej. Hva? Siger målet ikke ret vej. Nå, ja. Fair nok. Det må være længe siden. Ja, det er det også. Det er rigtig, rigtig længe siden. Men det er dejligt at se her. Men nu har jeg bare glemt, hvem båden det er. Jamen igen, det er... Ja, på Twitch, der hedder jeg Snowfoxy. Snowfoxy? Ja, Snowfoxy. Snowfoxy. Ah ja. Det er præcis. Og vi spiller sammen med Mastermind. Ja, præcis. Det er længe siden, jeg har været inde på. Jeg kommer ikke ind på data igen. Der er for mange mennesker derinde. Det var der i sommer. Den sikre position her med ham. Det var fordi, der var en af tingene derinde, som der ikke gang i ret mig, så vil jeg give ham det der. Så vil jeg give ham det der. Jeg skal til at starte op igen på det. Det er bare ikke for, at jeg har det. Nej, det er ikke for, at jeg har det. Problemet, det kommer måske nu. Nu kan jeg ikke helt huske dem i hovedet der, hvor jeg er. Jeg er simpelthen så mange steder. Ja, så er det jo. Så er det jo. Det er det, vi skal have. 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 Det er det,
Jeg synes, det er svært, fordi man ved ikke rigtig, hvad man vil spille. I hvert fald, du er interesseret. Tak for følgende af Jay på. Velkommen til. For information. I dag der er grund på, som... Nå, du er kun som gæst, det tænker jeg nok. Som gæst. Fordi at... Nå, altså, mener du... Jeg kan ikke købe det, og jeg har ikke overvejet det, så har jeg ikke penge til det. Okay. Ja, jeg prøver at se hans søn. Ja, lige præcis. Men jeg forstod bare ikke helt, hvorfor flytte fra Assen, for at gå tæt på sønnen. Så helt til Randers. Er han flyttet til Randers. Okay. Okay. Jamen, jeg og der var jeg boet før, det var lige nærheden af, altså, hvor hans søn var. Jamen, han blev rigtig godt flyttet, så jeg kunne få sønnen. Det er der presset frit tid. Rigtig meget, der går i stræk, så den tvej. Hvis du sad, så tænker jeg... Jeg kan ikke få en. Jeg skal ikke med i byen i aften. Jeg har. Den ene ting det er, at jeg har ikke ret mange penge, og jeg skal spille kejler i morgen. Jeg skal tidligt op i morgen, så jeg tror ikke, det er noget særligt god idé at gå med i byen i aften. Og jeg har nok også gået hjem inden i dag. Jeg tror, at jeg når at blive træt inden, altså i aften. Men har du nogle idéer om, hvornår de kommer fra Nordlej? Har du nogle idéer om det, hvornår de kommer? Meget bedre i hvert fald. Jeg også bare kaffe, synes jeg bare, det ser så lidt ud, altså. Altså, det er sådan lidt små figurer, ligner det jo. Jo. Ja, det er sådan lidt ærgerligt, fordi altså, de sidste to år, jeg har været med, der havde jeg jo mit udstyr stående. Det er jo så årsagen til, at jeg ikke var med. Og i år har jeg ikke mit udstyr stående, men så skal jeg noget dagen efter. Og jeg har på fornemmelsen, at jeg går i, hvis jeg går i byen med... Du er ikke dernede, Anja. Skam dig. Nej, du skal ikke skamme. Det er der jo ikke nogen grund til at gøre. Ja, skam dig. Hearthstone. Starcraft 2. Hold da, Valorant. Ja, det er sgu lidt af værd. Prøv at sætte mig op til indgangen. Måske være, at jeg kan indfange nogen. Måske. Jamen, det er jo sjovt, det er også, at det er jo både sådan, at man får det, og så er det. Jeg tror jo så nok, det var Johnny Gaden, at det gik forbi der. Ja. Jeg ved, hvor længe den der jeg følger ting, der bliver hængende deroppe over. Overvej at spille en gang VR, FAS.
hvor forbi er. Ja, det er nok det spil, jeg er svært ved at tage os sammen til at gå i gang med at spille, fordi yes. Ja, så når jeg tænker på at spille, så er det dagslys, så er det ikke så meget ved at spille. Det skal jo gerne være mørkt, når man spiller det. Det passer sammen. Når man spiller spøgelsespil, så skal man helt sidde i mørken. Sådan der. Ja, nu ser man, at du har en helt meget fritid, Anja. Og meget fritid, som man siger. Kunne ikke godt bruge en til at gå og holde kameraet for mig, hvad kameraet holder. Så det er 1402. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad level jeg er derinde. Og jeg tror også nok, det er relativt højt alligevel. Mit level. Selvom at det er rigtig længe siden, jeg sidst spillede det. Men mener man har fået en nulstil? Folk de går andre ud og ind. Ja. Hvad er det mål, du har der inden nytår? Ja, det er noget op på 2.000. Hvad er det blevet nulstillet, siden jeg har været inde? Det er så lidt træt i armene, det her. Godt nok, at så er mobil ikke særlig tung, men der er lige meget dødvægt, som man siger. Så det... Så nu skal jeg bare slappes lidt. Men J-Poke er jo stadigvæk derinde. Og J-Poke. Jeg kan overveje at købe et tastatur, men det er ikke rigtig helt. Det er godt nok, kan man få det for 400 kroner, men det er også relativt lang tid til den første. Okay. Når de det ind, at du når dit mål, mål. Så må du lave at sætte dig nyt mål. Okay. Der kom en eller anden til Belgi og sagde hej. Vi når sådan der. Vi går først i det nye år. Ja, okay. Så har du nok en chance, men hvad er dit mål egentlig? Var det 2.000? Hvis det er level 2.000, så bare sæt i gang. Så bare sæt i gang, gang, skal man sige. Det er nytår. Og hvad så i slutten over det? Hvad skal du så? Skal du så tage en spandfuld isterning og hælde ned af nakken på dig selv i slutten over det? Ice Bucket Challenge. Så græder du simpelthen. Det var så ikke bedre at få en spand iskold isterninger ned af nakken, så en som græder. Det lyder ja. Så græder du indvendigt. Jeg kunne godt finde på at så... Jeg vil sige sådan... Uanset kanal. Hvis jeg rammer 250 subs, så vil jeg lave en Ice Bucket Challenge på mig selv. Så vil jeg hælde is ned af nakken på mig selv.
på stream. Lyder ikke som en god deal. 250 subbies. Og jeg tager og fylder en spand fyldt med isterninger og hælder ned ad nakken på mig på stream. Kunne det ikke være sjovt? Jeg synes faktisk, det skal også være sjovt. Ja. Men okay, jeg har været op på 111 subs, så hvorfor ikke også en kunne ramme de 250 på et tidspunkt? Det skulle da være muligt. Det skulle da helt klart være muligt. Det derovre, der står alle ryger. Ja. Så vi går herud og hyggesnak lidt. Jeg tror som ikke, at det får noget betydning for mit kejlespil. At jeg går lidt meget rundt, så styrker jeg også benene. Det var jo sådan som at træne sine benmuskler, når man går rundt. Eller noget. Her står der ensrettet. Det ser ikke sgu ikke særligt ensrettet. Så det... Hvad er der nogen fra No Life, som stadigvæk er på, i min kanal? Og mange mund for, at jeg kommer fra No Life. Vi havde jo engang snakket om, at vi skulle have et lille hjørne for os selv. Vores eget bord, men det blev ikke rigtigt til noget. Hvad er du? Ja, du er whitelistet på No Life, men hvor meget spiller du derinde? Eller hov, det skulle jeg ikke. Det er nok ikke den rette til at stille et spørgsmål, fordi jeg er jo faktisk ikke selv inde særlig meget. Men så har du vel læst, at i det nye år, der bliver der wipe ind på No Life. Har du læst det, den nordjyske? Ja... Jeg synes, det melder lidt for tidligt ud, fordi at... grunden til, at jeg mener, at det er for tidligt at melde ud, fordi at det betyder så bare, at serveren den dør helt. Så kommer serveren til at dø, altså den sidste måneds tid. Så ikke 2 måneder. Så bliver det ligesom social. Så bliver det nøjagtigt ligesom social, som der ligger fuldstændig mennesketomt. Mindst at de går klar til 2.0. De skal også i gang med en 2.0. Men No Life, de kommer med 2.0. Her var det 6. januar, at 2.0 skulle blive launchet. Eller er helt forkert på. Om jeg så kommer til at spille på 2.0, det ved jeg ikke. Der har jeg sgu ingen idé om. Kasper Moos går i 2.0. Ja, det er Kasper Moos går. Vi ser på Slacker fra BK. Han er simpelthen bare så sej. Se mig bag. Se ham bag ved mig. Hvem er den? Hvem er dem bag, hvem er jeg synes kunne se? Anders, hvem? Hvem Anders? Hvem Anders? Vi
interesserer mig egentlig ikke noget. Nej. Jeg ser en med en hvid skjort, men jeg aner ikke, hvem han er. Tror du, at du tænker på, at han har spillet 2.000? Men han er nok hilst, hvis han har set den. Tror jeg. Han har spillet 2.000. I en hvid skjort, jeg ser der ikke nogen med en hvid skjort. Det er der ikke, at han har spillet 2.000. Ham, der står der med en hvid skjort. Det er ikke andre spil 2.000, så er det en, der er udseende. Ej, ham jeg ser på med en lille skjort, jeg skulle ikke andre spil 2.000. Jeg ved sgu godt, hvordan han ser ud. Så er jeg faldet ændret udseende siden jeg ser, sidste år. Og det er ikke så længe siden, jeg så ham på Twitch. Bag mig, altså du bliver ved med at sige bag mig. Jeg kan sgu ikke helt til, at være nogen bag mig. Åh, deroppe, ja. Det er bare noget. Det er måske hans egen lille en. Nå jo. Så er du sgu kendis på skærmen. Simpelthen. Det er sgu lige være vildt. Hold da kæft, ja, en julemand er her sgu også. Det er sgu julemanden. Ja, og... ja, det kan jeg godt få, som man siger. Så det. Der er ryge sgu. Hej Løjsa. Så du live, står du live streamer? Ja, selvfølgelig gør det. Hej stream. Yep. Jo, jo. Ding, nummer 2. Ja, det kan vel også noget. Det er fordelen ved at være ukendt. Man kan gå helt ubemærket rundt. Jeg skal ikke gå ind for i varmen igen. Ikke fordi det er særligt koldt herude. Så det. Tak for følgeren der, Nøj.dk, lige ny. Ja, så kom nu til TNPF. Og har du nogen idé om, hvor mange... Nej, du er ikke så meget, er du ikke så meget på No Life, vel? Lige ny. Nå jo. Det jeg har i hånden her, det er det eneste udstyr, jeg er med i år. Det kan snart ikke blive mindre. Det er nok det mindste udstyr, jeg har med. Men kan du holde skruen i vandet, Nøj? Godt, godt ind på Gardo. Var det Gardo, eller Cargo, eller... Jo, Gardo. Lige ny. Jeg ved sgu ikke rigtigt, men jeg synes sgu godt nok, det ser lidt tamt ud af NBF i år i forhold til sidste år. Det er jo fest nok, det her. Jeg regner med, at jeg skal være her for mindst et par timer. Så går turen hjem af igen til Kolding. Vi skal spille kejler i morgen. I Nyborg. Så... Havde jeg købt billet hertil, så havde jeg måttet med afbud til det. Men det gjorde jeg så ikke. Jeg følte mig lidt doven i år, så jeg lod computeren stå hjemme. Jeg prøver at se, om der er nogen af de der content creators, de er der.
om ketchupfesten er kommet pænt på sin plads. Conny Ketchup. Det er meget godt navn, ikke? Det vil jeg foreslå personen, at skulle skifte over til, det er Conny Ketchup. Det gør det i hvert fald. Altså, de har stadigvæk skabt åbnet på deres ting. Nu det ser godt nok lidt tomt ud. Indtil er det ikke gået deres vej. Ja, jeg tror, det ikke vil være særlig god idé, Red. Så tror jeg nok, de er færdige med at spille CS. Det er selvfølgelig, hvis man vil trykke det bedste. Det er der, hvor det er. Og så sejrer jeg. Ja, så vi har haft et sprit-tus. Hvis vi har haft sprit-tus, så kunne I lige have slejt over og skrive slagger på DK. Men altså, man spiller ikke på en pæn bil. Den det gør man jo ikke. Har du nogen, Red, har du nogen idé om, hvor mange fra No Life kommer? Jeg ved det heller ikke, jeg prøver det. Puh, her i aften, der er jeg nok taget hjem i aften. Ja, vi har ikke særlig længe. Selv sidder vi spiller. Vi sidder og spiller noget af CS G.I. Joe sidder vi spiller. Men ja. Så kan man så sige, at det bliver så uden mig endnu en gang. Men af fanden, hold i det. Jeg tror, at jeg nok er taget hjem inden 17. Men stream slutter nok også før. Jeg tror ikke, jeg vil streame hele dagen. Jeg tror, at de der forslag, der kom med, er det meget dårlige, Red. Så ser jeg lige pludselig en, der bliver anholdt, og så ryger mit kamera rundt. Så tror jeg, jeg har booket mig en fast plads, sådan en VIP-plads i den dyreste taxa. Tror jeg. Hvad tænker du, fuck the police. Der har været en måske tilbage i hans følelse. Det er sådan, vi har sagt. Gadeorden. Forholde sig, hvis man snakker til dem, som om det var RP. Prøv at se der. Der er mine to pokaler der. Jeg ved ikke, hvorfor de er derinde. Dem har jeg vundet. Altså, der er lidt for højt ikke. Men vi er godt hurtigt ømme i så starter vi vandret rundt over 2 timer. Plus af jeg stiger 2. Jeg kan forestille mig, at Brosbøl kommer. Det kan jeg forestille mig, at Brosbøl gør. Han bor jo i Fredericia. Mindre at den er flyttet, selvfølgelig. Det kunne også godt være. Popcorn, 20 kroner. Får man godt sige, fuck the police? Ej, ja, det er lige nok vant til at høre. Så jeg har bare ikke tænkt på, hvis du har været hjemme fra København af, så det er derfor, at man siger bøge på en forkert måde, så bliver man næsten anholdt. Der er trådet, der er snoren meget kort. I hvert fald hjemme i København, det er fuh.
så det. Så, jo. Du har tøj i gården. Jamen god tur. Er tid til at så tage tøj ned fra tørrestativet. Der er en bænk, vi kan sidde på. Så. Det er sandt hårdt, det her. Det er så en af ulemperne ved ikke at have en plads. Fordi der plejer jeg altid gerne at sætte mig hen til pladsen, og der er jeg lige skulle slappe lidt af. Så det. Der er så også lige et bord, man kan smide det op på. Den kan holde til mig, den her. Ikke fordi man sidder særlig godt på den der. Det er galt, mand. Så kan jeg lige hvile armen imens. Sådan der. Når vi kommer lidt højere op, så. Godt være sådan en mobil ikke vejer så meget. Den går med længe sådan her. Der kan det lige pludselig godt mærkes. Så er jeg forinde af sovesalen. Her hvor man kommer ind til sovesalen. Den der sover. Fordi når man er til lagen, så sover man jo ikke. Ja, så lige det nuttede rygsæk. Så det. Hvad så folkens, hvad laver I her? I falder i søvn? Pau, sover du? Bare Pau. Det kunne måske være, at man skulle få sig en sodavand. Man skal huske at drikke. Just to remember to stay hydrated. Endelig så. Ja. Bjørnen sover i sin lille hule. Eller. Det ved godt, hvad han gør. Sover i sin lille hule. Så har jeg jo finde noget at drikke, så jeg skal nok huske at tage med, for ellers så er telefonen sgu nok væk, når jeg kommer tilbage. Den tror jeg ikke, den får lov til at blive stående der. Så det. Hvad er krigskald, er du stadigvæk på? Hvad er krigskald? Er nogen af jer, der har planer om at være live i aften? Så er det. Tak, selv tak. Det er jo godt nok. Så du går live i aften. Hvad skal du spille i aften? Og hvad tid går du live? Jeg vil hilse at sige, at det er temmelig hot herinde. Det står meget godt, at jeg tog jagten af og smidte den i tasken.
Så jeg bliver ikke ret meget plads til den lille taske, jeg har på ryggen. Jeg har også reservetelefon med, hvis du skulle løbe tør for strøm. Det var til, du var her. Jeg troede, det var fordi, at du skulle være live i aften. Okay. Det kunne måske være, at vi skulle spille lidt af det der. Jeg skal nå det, ikke endnu. Har du kopper kaffe? Det er 10 gange kaffe. Men det er nok ikke særlig galt. Jeg vil gerne have to Red Bull. Almindelig uden sukker eller Winter Edition? Winter. To af dem. Skal lige varme op over. Yes. Nej, så skulle den være klar til at vente på en cola. Tak. Den er godkendt. Yes. Det vil sige os. Tak for det. Du får også med dem. I år. Vi er inde i baglommen. For at køle bagenden af. Indtager føring, eller tager føring igen. Ja, jeg er fuldstændig stoppet med at køle. Jeg nu det kan være, vi er nærmere. Hvor vi ser flere baner på det, hvornår gør jeg det? Men der er jo mange ting, der er blevet tricksvej ind til den her runde. Det er næsten lige meget, hvad de forsøgte sig, så har det virket. Det betyder det også, at man begynder at sige, okay, hvis jeg sætter bare lige putte her og får den her kontrol, så vil de hjælpe mig. Så ved de, der er... Jeg ved ikke, hvad det var for en smag, jeg forventede at få. På et eller andet tidspunkt, så skal det. Jeg kan ikke have det fra en blindetest. Vores Winter Edition. Winter Edition er... Red Bulls. Det er granatæbler. Det er sådan en syrlig smag. Simpelthen. Meget syrlig smag har den. Red Bulls. Jeg tror, jeg vil tage. Jeg har ikke fået vinger. Hvis den her runde ikke går deres vej, så er det byen, der er ikke til. Jo, men nu har vi set, nu tager vi stille og roligt. Det smager okay. Men det er også godt betalt, vil jeg sige. Og så alligevel ikke. 15 kroner for en Red Bull. Når man køber to af dem, det er jo ikke så slemt af det. Astralis kæmper stadigvæk. Men er der det er kun 2 teams med. Jeg siger, det smager ikke så... Det smager ikke sådan syntetisk på nogen måde. Men for at vide den der smagsoplevelse af æble, den er intakt.
Så Antix, godt nok ikke den fint sejt ud, men den ligger ud på kort. Og så spørger jeg om det så smager godt, godt sammen med jæger og majs, som det smager. Hun tager Antix ned. Jo, jo. Det er noget alkohol her. Jeg har været med i stedet, hvor en Red Bull kostede 20 kroner stykke. Faktisk 25 stykke. Det her, det er spillet, det er lige noget for dig, bare. Det var Chris Kat. Det der spil der. Det er sikkert noget for dig, det der. Det kan noget. Og der er det, at jeg ved, hvor meget så er en Switch, eller så er en Nintendo Switch, den koster. Det minder om det en anden form for Mario-spil. Jeg ved i hvert fald, det er en anden Nintendo, de sidder og spiller på. Om det er Switchen, de sidder og leger. Det var 140. Ja, og vi har 60 okay. Og så selvfølgelig det nu her. Du har det simpelthen. Men hvad har du så spillet det på stream? Hvor han kan blive til en miau-mis. Ja. Ja, hvor jeg indrømme en ting, jeg har savnet lidt at være live her på Slager fra DK. Det har jeg også gang i mange ting på en gang. Måske har jeg gang i for mange ting på en gang. Det ser i hvert fald meget spændende ud, det spil der, det må jeg nok sige. For langt til siden er det fra før den tid, det er begyndt på at se dine streams. Så vidt jeg husker, så kom jeg vist nok med på de stream, vi har et raid fra Mikael af på et tidspunkt. Tror jeg nok. Hans spillet hedder, det er Super Movie World, den bounce is free. 3D World. Det er Mario 3D World, eller sådan noget. Det er sjovt, men svært. Der er så forhold til det, at vi giver Mario-spil der, som vi gennemfører. Okay. Det ser sådan ikke koks ud, det spil her. Er det noget for dig, sådan en Atari-boks der? Okay. Brugte jeg også meget tid på at gennemføre, må jeg nok sige. Jeg kan ikke huske, om det var en stream på over 6 timer eller sådan noget, hvor jeg kun spillede det der Mickey Mouse-spil. Og så til sidst ikke blev jeg gennemført det. Og jeg har heller ikke spillet det side. Altså sige, jeg har ikke spillet det der Mickey Mouse-spil side. Så
det har jeg ikke spillet. Okay, altså. Det eneste, man måske kan, kan opnå mere i det spil, der Mickey Mouse spiller, det var, at bedrifter, achievements, at gennemføre achievements, det er det eneste, jeg kan derinde lige nu, hvis jeg skal spille igen. Så er det kun for, at, ikke for at gennemføre, men for, at der er achievements. Ikke om det er pinligt, det kan man ikke sige. Men så siger jeg, at jeg bruger meget tid på det. Og bare blive ved. Kan det godt være, at du har gennemført, hvis du er i 6 timer i det, men måske. Jeg synes bare, at som jeg husker det, så var der meget mere sidste år, end det der er. Jeg husker. Skal vi prøve at se, om der kommer nogle nye til stede? Det ser ud, som om der er kommet nogen dernede. Det ser som om, at den roasted toast, han er kommet. Skal han sove? Det bliver en ristet toast. Røde! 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 Det går skide godt. Godt at høre på, ikke? Hvad med dig? Så mangler vi bare det ketchupflasken også kommer. Hvad? Så mangler vi også, at ketchupflasken kommer. Jeg skal nok snukke sig over. For det ketchup. Ja, jeg ved godt, hvem der. Jeg spiller med de to til dagligt. Og ind på, på Danish. Jeg er også selv ind på Danish, men det var længe siden, jeg har været til sidst. Det er mig, der spiller Ans. Hvem siger du? Ans. Det siger mig ikke så meget. Det er så længe siden, jeg har været derinde. Nå, jeg tror ikke, det er en anden game. Du er din karakter højst sandsynligvis ikke mødt Peter Mosgaard. Hvad? Jeg siger, din karakter er garanteret ikke mødt Peter Mosgaard. Nej, det tror jeg ikke. Jeg har også en anden karakter, jeg spiller mest på nu. Jasmin. Det er ikke så vanvittigt mig. Selv ham der er den ristede toast der. Har det godt, smukke? Går det godt? Jo, jo. Godt glemmer den. YouTube, det vokser også for mig. Er du på YouTube eller på Twitch? Det er ikke det. Det er godt. Men altså, jeg har ramt 300 subs. Det er fremskridt. Det går fremad. Er det her for offentligt, det er der? Er det? Jo, jo. Så tror jeg, at jeg vil vige jer. Det kan man kalde for professionel udstyr. Sådan en der skulle der have. Sådan en til her på ryggen. Hashtag smart. Så det. Ja, det ved jeg godt, altså. Man kører fast, jeg kender godt fornemmelsen af det, man kører fast i et spil. Det er da ikke så fandens tit, jeg gennemfører et spil rent faktisk. Det sker faktisk meget sjældent, at jeg gennemfører et spil, fordi jeg ender altid med at blive træt af spillet, inden at jeg overhovedet kommer så langt. Det er så typisk mig. Jeg køber et spil, jeg får startet. Og så går jeg måske et par gange og spiller det, så rører jeg ikke det spil igen. Det kan man så også sige med det der Mickey Mouse-spil.
Jeg har ikke spillet særlig meget, men jeg endte lige med at lægge det på hylden. Ja. Så det. Cherry Coke. Det er en god cola. Den er mulig. Jo. Men er det så endnu ikke lykkedes mig at få det overtaget til at prøve at spille RP? Der er Chris Kat. Tænker, hvis du var en karakter i Alene Hjemme 2, så er jeg helt sikker på, at du ville have været den der godhjertet dame, som at Kevin møder i parken. Chris Kat. Hvis du var en person i Alene Hjemme 2. En gang her. Jeg siger, hvis du var en person i Alene Hjemme 2 af dem, som Kevin møder, så er jeg sikker på, at du har været den der katteelle, den der fugleelskende person i parken, som møder parken. En som der går rundt og fodrer fuglen. Sang. Jeg sang kun én sang. Det var meningen, jeg skulle have sunget flere. Jeg kom helt fra det. Altså også en ret så svær sang at synge. Det er godt, Stefan. Det er både med vaskebjørn og øjst. Men kom du egentlig til NPF, Stefan? Bare nysgerrig. Jeg har ikke haft held af at møde ret mange. Tre personer er mødt, og den ene af dem kan jeg ikke huske, hvem det var. Så det er det der med, at ligesom er ved at gå på FIFA, så du også i gang i gymnasiet. Det er på den store scene. Er der nogen derude? Hvordan er det derude? Jeg kan sige, hvem det der det egentlig er. Kun på 5, tror jeg. Nej, jeg er ikke. Jeg kan sige, det der med det farve over der, ja. Hvem det er. Ja, nu er det. Ikke lige nu. Det kan godt være, at jeg er smuttet hjem, hvis
Altså senere. Det kan godt være. Skal jeg så tage over? Det gør jeg. Det er så mere der. Og så lige en tur herhjemme. Det er en grøn løber. Det er en rød løber. Det må ikke godt tage sig tur, det her. Det er 42, 27, 28 og 28. Yep. Ups, kom til at det kom ud på nettet. Æv. Alle tiders. Ja, det må du gerne. Tak. Lige over. Hov. Det var ikke meningen, at... Ingen er sammen med det. Det var ikke meningen, at min telefonnummer skulle ud over nævnet. Det vil være temmelig skidt, hvis nogen ringer til mig lige nu, så bliver streamen nemlig afbrudt. Så fik jeg også lige lidt mere slæve på. Så det... Og efter streamen i går, der sendte jeg så det, der blev til at donere det ind her på streamen. Det blev 300 kroner. Jeg røg lige op til knæk cancer. Rigtig godt. En rigtig god ting at støtte. Knæk cancer. Så jeg er da glad for, at det blev til 300 kroner. Der havde jeg så også selv smidt en 50'er til. Til formål. Har jo selv nogen i familien, der døde af det. Så jeg har kun én ting at sige til det. Det er, at givet af kraften selv fik kraft, så den døde af det og forsvandt. Det ser ud som om, at solen er kommet. Kan man lige komme ud og blive solet lidt? Se blandt.
Så nu har jeg da et tastatur, som det ser lidt mere bedre ud end det gamle. For det gamle havde slidt farverne af nogle af de taster, som jeg havde brugt mest. Der var der ingen farve på. Så det... Tak. Så nu er solen skulle komme. Solen skinner på alle gode mennesker. Er det det, man siger? Så det skinner nok også på onde mennesker. Det gør sgu nok ikke forskel. Der kan vi lige sætte os ned på sådan en sten der her. Så her kan jeg drikke min Red Bull nummer 2. Så er nogle ret så fine bænke. Så er lige en der. Plads til 4. Og plads til 8, hvis man sidder oven på hinanden. Så helst må ikke være den nederste. Jeg sidder sgu egentlig ret godt på sådan en Einstein. Einstein Jægermeister. Så det... Jeg var faktisk ret tæt på der, hvor Stefan han bor. Så vidt jeg husker, så var det højhusene i Fredericia. Pas det ikke, Stefan? Og Stefan, der omkring, hvor du bor, det er ved højhusene. Gæstekort koster 30 kroner. Så det er ikke så slemt. Det er faktisk gæstkort er dyrere end som et subscribe på Twitch. Så det er meget tættere op ned af hinanden. Nå, skal vi så til det? Så er klar til en unboxing. Der er så en dåse her. Der står Red Bull på. Den er rød. Og der er grå tyre, der stanger mod hinanden. Sådan der, nemlig. Og jeg har 20 stange med at åbne op for den. Ja. Dufter rigtig godt. Jeg var det gratis sidste år? Ever altså. Nå. Hvad fanden, jeg dør sgu nok ikke af at komme af med 30 kroner. Nå. Anyways, skål. Vi skal prøve at smage den her og give den vaskebjørne. Der er et vurderingssystem, der hedder 6 vaskebjørne. Og hvor mange får den her granatæbel Red Bulls Winter Edition så? Jeg vil godt nok sige, at så er der Cordua. Det er også færre nok, hvor du er. Fuldstændig. Man kan købe den i T. Hansen. Garanteret for meget mindre, end det jeg gik for en dag inden. Det er 2 for 30 kroner. Jeg har jo givet den 5 vaskebjørn ud af 6 mulige. Men jeg valgte simpelthen, at jeg købte ikke... Det er okay. Jeg købte ikke billet og tog udstyr med op, fordi jeg synes ikke lige, at jeg havde plads til 699 for en billet. Så derfor så kom jeg ikke til NPF med computerudstyr. Og så kom jeg også til at tænke på, hvor meget brugte jeg mit computerudstyr, da jeg kom til stykket. Da jeg var her sidste år. En gæstebillet her koster 30 kroner. 30 kroner koster. Men altså sidste år, da jeg havde udstyr med, der gik jeg lige så meget rundt, som jeg gør her. Jeg sad faktisk næsten ikke ved computeren. I hvert fald ikke særlig meget. Så når alt kommer til alt, så
Den eneste fordel, som jeg benyttede mig af dengang, ja, det var, hvis jeg blev træt i benene, så satte jeg mig ind på min plads. Gamede lidt. Der er bare et problem, hvis man sidder og spiller RP, så har man det her baggrundsstøj. Det vil ikke virke særlig godt, hvis man spiller RP. Og der findes også løsninger på det, det er at købe et headset, som er bevist på NPF's stream. Nu kan jeg ikke huske, hvad det hed, men jeg har linket det til KrisCat. Et, der koster ikke mindre end 479 euro. Der skulle være sådan en god noise cancellation på. Så den opsnappede ikke alt det larm, der var bag en. Jeg kunne stå ind med en soundbox og spille fuldstændig vildt bag ved en, og det kom ikke med. Så ville en sound cancellation have det der headset til 479 euro. Det kunne måske være, jeg skulle sætte det på som donationsgave. Tvivler på, at jeg får samme penge sammen til det. Og jeg tvivler på, hvis jeg endelig stod med de der lidt over 5.000, som det koster, så jeg kunne finde på at købe det. Nu kan jeg bare ikke helt huske, hvad det mærke det var. Jeg ved, at de bruger derinde på scenen, hvor CS-holdene de er dyster mod hinanden. De bruger det headset. Ja, nemlig der A-Rise, der var det A-Rise. Det skulle være noget af det, det skulle være toppen af poppen. Med headsets. Skulle det være, men 479 euro. Ja. Så tror jeg, jeg lige skulle tage jagten af, og så ser om der står Rockefeller på ryggen der mig. Okay, 749 euro, det bliver lidt bedre, men 749 euro. Jeg skulle lige blive lidt større streamer, kunne måske være for det sponsoreret. Hvem ved? Hashtag optimist. Det er meget vildt, det er meget vildt headset. Det er uden tvivl. Det er uden tvivl et af de bedste headsets, man kan få for penge. Men jeg er sikker på, at det her headset, det har et super godt, god lyd, også selv, man sætter det på, selvom man sætter det på lige direkte fra boksen af, eller fra kassen af, så tror jeg, at lyden den er virkelig sprød, også før man tweaker på det. Man kan få alle headsets til at lyde godt. Det handler bare om at tweak. Og mikrofoner er lige så. Man kan selv få en Wish-mikrofon til at lyde godt. Det skal bare tweakes. Der kan den komme til at lyde ret så hæderligt. Sådan en Wish-mikrofon. Kommer nok ikke til at lyde super godt, men det kommer til at lyde sådan hæderligt, sådan det til at holde ud og høre på. Så det... Jeg har jo sådan en Wish-mikrofon derhjemme, men jeg... Fik bare ikke rigtig helt det afprøvet, fordi det mixer, som jeg havde til at sætte den på, så... Jeg prøver at se at sætte på min GoX, så det er, så skulle jeg til at finjustere den anden, jeg har bagefter, fordi det ødelagde mit setup. Som den anden var sat op. Den der er guldmikrofon. Som virkelig ligner, får en til at fremstå som rigtig flottenheimer. Ja, jeg vælger ind med mennesker. Og hvem kommer mon fra Norge, for når jeg møder dem, før at jeg tager hjem? Det er jo tiden vise. Fordi jeg har jo set det hele, som man siger. Hvad er Stefan? Har du været inde og spille RP for nylig? Jeg ser, at der kommer mange flere mennesker ind der, siden da jeg var derinde sidst. Det var
Det var da vi rendte rundt, og jeg var vaskebjørn. Så indtil videre har jeg mødt 5 personer. Jo, altid. Men jeg har ikke set nogen vaskebjørn. Det vi ser en gang her. Her er et situationsbillede her. Der var spisesalen. Jeg tør ikke tænke på, hvad de skal have for deres mad derovre. Men det eneste, jeg ved, det er, at jeg tror, hvis ikke jeg skal have noget af det. Jeg har allerede brugt de penge, jeg kan tillade mig at bruge. Måske har jeg også brugt lidt for meget, hvad jeg kunne tillade mig at bruge, men sådan er det jo. Det er god til. Jeg er god til at bruge penge. Men det skal så hjem og unboxing. Jeg tror ikke, det er nogen god idé at unbox det her, fordi så skal jeg til at pakke det sammen igen. Det tror jeg ikke, det er nogen særlig god idé. Så nu mangler jeg bare selve computeren. Og så en billet, hvor jeg kunne sætte mig ned og spille. Så det... Nå, vi skal lige huske at drikke. Åh, oh, det skal ikke falde på gulvet. Så går den jo nok i stykker. Det er særlig været flot, at jeg køber tastatur, og det går i stykker, inden jeg når at komme hjem med den. Jeg vil klage. Jeg tror, jeg går ind og klager til der, hvor jeg købte den. Sådan har jeg fået en rift på min næse. Kan jeg vide, om Luca kender noget til det? Halløjsa, rollespil. Spiller du rollespil ude i skoven med papsvær? Oh my god, slagger! Det er mig. Jeg ved godt, jeg er Gud selv. Jeg ved godt, det er godt. Jeg får Red Bull, jeg drikker. Det er sådan en der med granatæble. Det er Winter Edition. Sidste år, der smagte Winter Edition af noget helt andet. Jeg ved sgu ikke rigtigt, jeg synes sgu, den er okay. Nu kan jeg også godt lide granatæbler, så hjælper det jo nok bare ikke på. Hvis man ikke kan lide granatæbler, så kan man heller ikke lide den her. Jeg kan sagtens sidde og spise sådan en granatæble. Det smager syrligt, som et granatæble gør. Så det er sjovt nok, at de laver sådan en med granatæble, uden at den smager syntetisk. Det synes jeg alligevel er imponerende. Det er også derfor, at jeg giver den 6 vaskebjørn ud af 5 mule. Nej, 5 vaskebjørn ud af 6 mule. Nu sidder jeg og brøvler. Jeg kan ikke give 6 vaskebjørn ud af 5 mule. Det bliver lidt svært. 5 vaskebjørn ud af 6 mulige, og jeg har ikke drukket andet end det her. Der er ikke procenter i. Så ikke derfor, jeg sidder og fjoller. Det er også det, jeg er rigtig god til at fjolle. Jeg er en fjollehoved. Så det... Vi er også lavet en af Fredericia FC's hjemmebane. Det er jo lige der, jeg er projektør af. Fredericia FC. Næste sæson kommer Kolding IF til at spille mod Fredericia FC og give Fredericia FC tæsk. Simpelthen. Puh, ja. Nu er jeg lige pludselig lidt mere at slæve på. Sådan er det, når man kommer til at købe noget. Jeg kan ikke tage til en BF, uden jeg køber et eller andet. Ja, det passer jo meget godt.
Det er tredje gang, jeg er med til NBF. Og hver eneste gang, at jeg kom hjem med noget. Sidste år var det mikrofon, fordi jeg kunne ikke sætte min mikrofonarm op. Fordi jeg endte at holde mikrofonen, altså... Den kunne jeg ikke spænde fast, fordi bordpladen var for tyk, så den kunne ikke gabe over. Ew. Og det første år, jeg var med, der var det mikrofonarm, jeg købte. Som jeg så ikke kunne få udleveret, fordi at de ikke fået den taget med. Så jeg kunne hente den ved den lokale Elgiganten nogle dage efter. Ja, jeg er også på Twitter. Jeg er slagger.dk på Twitter. Eller som man også kalder for Twitter. Twitter. Twitter, eh? Twitter, Twitter. Så jo, jo. Det er relativt lunt i dag. Jeg synes faktisk ikke, det er særlig koldt herude. Så det er jo godt nok. Ja, det er hvad jeg er. Jeg er content creator. Men det kan også være, når jeg kommer hjem, så er jeg også live. Skal der mere gang i den her gamer-kanal? Så multistreamer jeg måske med YouTube også. Husk, at I kan komme ind, gå ind på min YouTube-kanal og subscribe til mig. Søg efter slagger.dk. Slagger.dk. Upcoming star. Eller, kan man sige det? Jeg ved ikke, om man kan sige det, men jeg gjorde det så. Så det... Det er sgu godt nok. Jeg så lige sådan en der. Skal vi lige prøve at se, om der er nogen, man kender? Den her kan vi lige smide i baglommen. Nu er den lidt fladtryk, hvis jeg sætter mig ovenpå. Så kan vi prøve at se, hvor flad den bliver, hvis jeg sætter mig. Det ser lidt ikke så tomt ud, det der. Ja. Prøv at se. De mangler bare lige at sætte trammer for, så har vi sgu aberne samlet et sted. De rygende aber. Ja. Så det. Nu så sgu godt noget alvorligt ud. Hold op. Hop, hop. Lige hold der. Shit. 25 millioner, hold op. Det er voldsomt tal. Så. Her filmes der. Det er nemlig rigtigt, hvad der gør. Så. Så det. Så skulle jeg ind i varmen igen. Ja, tanden går i stykker, for jeg synes sgu ligesom, at jeg stoppede med rollespillet, siger fair nok, true. Det kan godt være, at tanden er blevet broken. Det kunne godt være. Nej. 2 timer og 34 minutter vil være live. Det kan vi også ikke. Et eller andet. Jeg tror, at jeg vil være live i 3 timer, så må det vist være det.
Så man siger, så det er lidt under en halv time tilbage. Så er der også der en kring, hvor jeg tror, jeg vil hjemme af. Hold op, der skulle lige pludselig være mange mennesker her. Hallo, hallo, så er...